Og vi er tilbage igen med et ret larmende udfald. Udslag. Udfald. What the hell? Hvad fanden? Hvad er et udfald? Udfald. Vi er faldet ud af den, du. Eller et eller andet. Okay, nu fik jeg en sms. Sådan, lad os se. Åh, gud. Okay. Guk, guk. Der var den. Aha. Hvad er det? Okay, der var jo fri den. Hvor er du henne? Jeg håber, I kan se det. Der var du. Lille bitte dims, det var derfor, den var så svært at finde. Hvad er du for en? Hvad er du for en? Tror jeg, der er en form for bly? Jeg er ikke helt 100 på det. Okay, jeg vil bare lige informere om. Det er her dårligt vejr. Det var da helt vildt, man. Det blæser, og det regner, og egentlig, ja, det hele. Jeg er glad for en ting, og det er, at jeg købte mig en regnsæt. Eller regntøj. Jeg ved ikke, hvordan man kalder det. Eller så har jeg ædermanden blevet våd. Det var da helt sikkert. Og heldigvis virker detektoren af det hele, og jeg har lige tjekket til, hvad hedder det, kontrolboksen, og den er 100% tør, så der er ikke noget der. Så det æder man med dejligt. Så, men jeg vil kigge lidt videre, og så ses vi lige om lidt. Okay, jeg prøvede lige sådan for sjov skyld. Det var ikke engang meningen, men jeg skulle grave faktisk. Det var lidt uheldigt, fordi jeg troede faktisk, det var en sten. Men det viser op, at den her lille satan. Eller lille er den ikke. Og jeg tror nok, det er en en terning. Jeg er ikke helt sikker på det. Jeg synes, jeg kan fornemme sådan nogle små huller herinde i. Men kun på den side. På den. Eventuelt på den der og den der, men ikke noget her. Så jeg ved ikke helt, har vi noget vand i den sted? Ja, jeg ved ikke helt. Men jeg giver den her lige en koordination. Og så ses vi lige om lidt. Det her, det er med min kugle. Sjov at se, hvad det er. Vi ses. Og vi er tilbage igen med et nyt mål. Se, hvad det gemmer sig til os her. Didi. Sådan der. Kan der ligge i hvert fald her i. Så vi har i hvert fald gavt op. Det er altid en god ting. Så er jeg her et eller andet sted. Dammit, jeg troede lige, det var en mønt. Øv. Men det var det ikke. Det var desværre bare en prop. Eller en klinkepro. Eller hvad de hedder. Nemlig. Hvad de hedder de der halløjer? Klumpe, eller sådan noget andet halløj. Gammel kornklumpe. Af en anden art. Åh, shit, man. Jeg kan godt sige, at det blæser helt vildt. Det er fuldstændig vanvittigt. Så. Men jeg vil kigge lidt videre. Heldigvis er solen ved at komme nu, så det bliver en lille smule varmere. Men blæser stadig helt vildt. Så, men i hvert fald. Jeg vil kigge lidt videre, og så ses vi lige om lidt. Og vi er allerede tilbage igen med vores næste mål. Lad os se, hvad det kan være. Ja. Jeg vil gætte på en knap. Men jeg er ikke 100% sikker på det. Okay, jeg tror ikke, vi har fået det kravlet op. Okay, jeg er lidt usikker. Vi prøver lige med pinpointeren her, du prøver lige at kigge. Okay, vi har vist fået det gravet op. Super. Det er her. Wow. Okay, panik, mand. Jeg troede, at man lige havde fundet en af mine
endnu. Hønsring, duering, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Hønsring, det er åbenbart noget, vi leger med, eller man legede med i gamle dage. Så jeg tror, det var en duering, en eller anden fuglering eller et eller andet. Så ikke det helt vildt, desværre. Okay, der er ikke mere i den her. Nu tænker jeg lige, at vi går lidt sammen, uden at jeg slukker kameraet. Så hvis I kan høre blæsten, så er jeg altså meget ked af det, men der er ikke rigtig noget, jeg kan gøre. Så Henrik han sagde, at jeg skulle prøve at tage lidt mindre skridt. Og køre detektoren stille og roligt. Så det er det, vi gør. Okay, der var ikke noget der. Jeg vil i hvert fald sige en ting, og det er, at med ORX'en, O-R-X'en, der må jeg, det her med at være på i spinde, og så bare høre på lyden, det er simpelthen på. Sikker på, at når du får en høj tone, jamen, så er der ikke. Det kan så være en kraft, eller det er lysdommer, jeg finder. Det er mønter og brød. Det er simpelthen. Der må jeg altså, jeg havde ikke lige regnet med, at det ville være så nemt. Faktisk, jeg troede faktisk, jeg ville have det meget svært at borte frem med fødsel, lidt som en knold. Det, eftersom der ikke er noget, du render bare rundt med en pibbelvin med et hoved. Det er lidt underligt. Det er lidt crazy at rende rundt sådan her. Man føler sig sådan lidt mærkeligt. Prøv at forestille dig, at de mennesker, der endelig kommer forbi og glor på det. Det må jo tro, at man er syg i hovedet eller et eller andet, render rundt med et eller andet pind. Og det er det. Ja, jeg synes, det er genialt det her. Jeg elsker det. Jeg er vild med det. Jeg er 100% vild med det. Nu har jeg jo været ude hver evig eneste dag, siden vi har købt den. Og jeg var ude og gå med den. Jeg elsker den her detektor. Der er hverken noget. Hverken mere eller mindre. Nu har vi ikke noget her igen. Den er lige her. Det er det bedste, du kan lige bevæge detektoren lidt hurtigere hen over målet, så kan du lige fra høre, at den er lige præcis der, hvor du graver. Så efter hvad den sagde, så skulle den være her. Så skulle den være her et eller andet sted, så det bliver sjovt at se, om det passer. Så lad os se, om jeg får gravet den op. Det har vi. Og den er der. Den er her i den her, et eller andet sted i den her. Så. Den er her. Hey, der har vi det her bystump igen. Det er lidt underligt, der er så meget af det. Jeg forstår det virkelig ikke. Har det været noget, folk har brugt førhen, eller hvordan? Jeg aner det ikke. Jeg ved på den her mark her, der er det grupper, men også på størrelse med gruppehuse. Så det, der. Jeg har ikke rigtig fundet noget, der kan tilbage til vikingetiden endnu, men det skal nok komme. Det skal nok komme. Jeg overvejer lidt, at der er en mark på den her side af træerne her. Der er også en mark, jeg har lov til at gå på. Så jeg overvejer lidt, at vi går op her en gang om lidt. Jeg tror lige, vi laver de her to baner, der sådan er færdige. Og så prøver vi godt derop. Der er lidt mere lag derop. Så det er lidt varmere derop i forhold til. Jeg var lige deroppe og så sidde og spise lidt. Eller hvad det er, så få lidt og. Ja. Lige tage 2 minutters pause, så. I hvert fald, jeg vil jumpe. Og så ses vi forhåbentlig lige om lidt med et gigabnormt fedt fund. Lad os håbe det. Der mangler stadig at finde en ø, en ø, og der har jeg ikke fundet noget. Så jeg håber snart, at det kommer til at sove. Så vi ses lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og jeg har fået et rimelig godt udslag lige her. Så lad os prøve at grave på det, og så se hvad det kan være. Åh, shit. Jeg er lidt i en knibe. Min spade, den er seriøst ved at knække nu. Den er. Den er holder altså ikke til særlig meget mere. Det er slet noget. Nå, der har vi den. En kipselkapsel. Ikke noget fedt. God damn. Yep, det var kapslen. Men okay, vi er gået op på den anden mark, hvor der er lidt mere læg og lidt varmere. Så det er super fedt i hvert fald. Puha. Så jeg vil kigge lidt videre, og så er vi tilbage. Forhåbentlig lige om lidt. Og vi er allerede tilbage igen. Med et bip-bip-bip-lyd.
Bip-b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 ip. Altså... Det er altså ikke noget lort med den her. Nu må vi se, om vi kan klare os, ellers så... Ja, ellers så ved jeg ikke, hvad vi gør. Det bliver eddermem tungt arbejde, hvis der vi skal til at grave det med den lille skov, vi har. Det har jeg ikke meget lyst til. Hvor er du henne? Skal du være heroppe et eller andet sted? Hvor gemmer du dig? Okay, nu fanger jeg min detektor. Okay, nu er jeg her. Hvor har du glemt dig? Aha! Der var du. Okay, pinpointet. Giv du godt lige. Slap af. Okay, undskyld detektor. Det var det imponerende. Alle skal bare lige... Okay, der var et eller andet, men... ikke noget spændende. God damn! Jeg synes godt, at det er langt imellem mønterne lige nu. Det var da helt vildt. Vi har kun fundet én mønt indtil videre. Og det har ikke noget med detektoren at gøre. Det er simpelthen folk, der ikke gider at smide den. Hvis man kan kalde det. Sådan der. Okay, lad os gå. Måske får vi et udslag lige om lidt. Okay, vi har et udslag lige her. Lad os lige markere det. Sådan der, så havde vi. Et jernudslag her, okay. Vi har i hvert fald et godt udslag her. Så lad os prøve at tjekke op på det. Jeg prøver så vidt muligt at skærme for vinden. Der er stadig lidt vind herop, men det er betydeligt mindre, end der var lige før. Så... Og ellers så stadigvæk, jeg prøver på at skærme så godt som overhovedet muligt for vinden. Men... Det er ikke altid... Lige nemt. Okay, hvad er det her? Det er... Noget for en patron? Okay. Jeg vælger vel. Ja, det var det. Okay, lad os gå lidt videre. Og ellers så... Hvis jeg ikke fanger noget i næste 5 skridt... Så er vi tilbage lige om lidt. Okay, jeg går lidt skævt, kan jeg se. Det skal vi lige passe på med. Så. Yep. Og vi er tilbage igen. Med... Ja, nok det... Nok jern. Tror ikke, det her det er noget særligt spændende. Puha. Jeg må ærlig komme... Lige nu, der venter fundene godt nok. Det er ikke lige frem, fordi bunden de vælter op ad jorden lige nu. Jeg ved ikke, om der vi har lavet en dumhed ved at gå ind på en af de andre marker her. Eller hvad vi har. Hvad er i alverden af det her? Okay, simpelthen et eller andet. Tuba et eller andet art. Okay, jeg vælger. Ja, okay, det gav også en jernudslag, så det giver rimelig meget mening. Det giver sådan en hård lyd, når det er jern. Så det giver jo sådan set mening. Men hold nu op. Jeg har gået hele vejen over fra... Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan vise jer det. Hele vejen over fra de her træer, hele vejen ned og hele vejen op. Og jeg er kommet hertil, hvor vi lige har fået det her mål her. Så... Det tegner ikke så godt på den mark her, tænker jeg. Det er lidt noget øve. Men hey... Vi kan ikke være heldige hver gang. Vi har eddermame nok gjort nogle lækre fund her. Okay, her har vi et fund mere. Okay, lad os prøve at se, om vi kan grave det op. Jeg vender spaden, eller hvad hedder det, spaden om, for ligesom ikke at knække den. Så det gør det lidt svært at grave, selvfølgelig, men sådan er det. Der er ikke så meget andet at gøre. Jeg vil lige have kameraet lidt op.
Okay, jeg er lidt usikker på, om vi har gravet den op eller hvad der. Det... Okay, der har vi så ikke. Okay, den er her. Okay, det er også sådan... Noget a la... Patron har løjet noget. Rigtig... Det var da imponerende. Men okay, det her med at gå i det blinde, det fungerer meget godt. Vi har da fundet nogle knapper, vi har da fundet. Ja, hvad har vi fundet? Vi har knapper, vi har mønt, har vi fundet noget af også. Så det fungerer rimelig godt. Så det kan jeg i hvert fald godt anbefale alle sammen. Hvis I render rundt, hvor det lige pludselig kommer regn, så bare smid, hvad hedder det, kontrolboksen ind i inderlommen. Og så bare gå. Du kan sagtens have forskel på, om det er gode eller om det er dårligt. Jeg graver sådan set. Kun for at lære det. Nu har vi sådan en jumpy signal. Det plejer, eller signal. Det plejer gerne at betyde knap. Så lad os se, om jeg har ret. Kan det være en knap, det her? Har vi gravet den op her? Ja, vi har gravet den op i hvert fald. Okidoki. Okay, det var mig selv, jeg fangede. Okay, hvorfor? Okay, hvorfor kan jeg ikke finde den? Okay, det er lidt underligt. Okay, den skal være i den her knold her. Den skal være et eller andet sted i den her knoldski. Så skal vi se. Okay. Vi har et eller andet guldfarvet substans her. Men det er ikke guld. Dammit. Okay, det er et eller andet for noget indpakning. Halløj noget. Så ned i taski med danski. Og vi nok heller lige godt sådan her en tur. Da. Plant det vi nogle gange har gravet op. Plant det til. Sådan der. Så hvis vi nu lige godt sådan der. Sådan der. Ja, jeg har lært noget af at have en far, der er grønfinger. Han er hjernen død til have. Der har vi da i hvert fald lært et eller andet. Så men inden den her den går helt fuldstændig amok, så ses vi forhåbentlig lige om lidt. Og vi er tilbage igen med et rimelig kraftigt signal her. Så jeg prøver at se, om vi kan grave det op. Okay, sådan der. Så kom det. Vi er taget tilbage til den mark, vi har fundet alle de andre ting på. Så lad os håbe, vi finder noget nu. Så jeg tror altså også snart, det er snart hjemmetur. For mig i hvert fald. Jeg begynder at fryse lidt og... Og ja, det hele. Og lad os lige... Okay, hvad har vi her? Det var da et godt spørgsmål egentlig. Hvad har vi her? Hvad er det her? Det er to stykker jern sidder sammen. Eller metaller. Jeg ved ikke helt, hvad man kalder det. Jeg tror ikke det her det er noget. Desværre. Det begynder faktisk at blive lidt koldt nu. Det er lidt voldsomt. Okay, det begynder også snart at trække op til en by igen. Kan jeg se og mærke. Sådan der. Og lad os lige fange lidt ned med jer igen. Så lad os gå lidt videre. Yep, nu regner det igen. Det er dejligt.
Det kan jeg ikke ret meget andet lige pt. Okay, vi har en lille brød i den anden lag her. Lad os prøve at grave. Lad os prøve at grave på det. Nu er det vel ikke den her. Nej, det var det i hvert fald ikke. Det var det utroligt, så mange lyd, jeg siger lige nu. Lad os lige komme her lidt. Okay, der ligger i hvert fald her i. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert, så lad os lige prøve at se, om vi kan finde det. Okay, der ligger her. Hvad er det her så? Hov, der er et eller andet på her. Shit, hvor blev det af? Goddamn, nu mistede jeg det. Eller mere, jeg tabte det. Okay, ikke fedt. Der var det. Okay, lad os lige se, om jeg gør den her bare en lille bitte smule ren for jer. Ellers så kommer der et billede op af den i hvert fald. Det er ikke nogen mønt. Jeg håber, I kan se det. Det kan I nok desværre ikke. Nej, desværre ikke. Så godt er det her kamera, det så heller ikke. Men det har et lille aftegning. Okay, det skal vi lige hjem. Jeg smider lige et billede op af det her fund, halløj her. Så I kan gå ind og tjekke det op på, hvad hedder det, Instagram, ved at søge efter René underscore og underscore smask. Der kan I finde mig ind. Så jeg er tilbage lige om lidt en gang, når vi forhåbentlig finder noget andet. Så jeg tror også, det sidste fund, det bliver nu her. Det bliver det næste fund, og så er jeg det videre med. Jeg aner ikke, hvad klokken er. Da min mobiltelefon åbenbart synes, det var skide sjovt at gå tør på strand. Så det er perfekt. Så men, vi ses lige om lidt. Om lidt? Åh mand, jeg er faktisk så sulten, når vi snakker om det. Jeg er tilbage. Og vi er tilbage igen. Med det sidste fund for i dag. Lad os se, hvad det er. Lad os håbe på, at det er noget godt. Okay, det er her et eller andet sted. Det er her. Okay, det ser lidt spændende ud, det her. Det er ved at gå i stykker. Lad os se, det gør et eller andet. Uden at det går i stykker, det her. Det er ikke helt. Lad os lige prøve. Nej. Okay. Vi fandt et eller andet lille mærkelige ting her. Hvad det lige er, det ved jeg ikke. Mest fordi der er jord. Men der har et mønster af et eller andet art. Så er det ligesom sat fast op i et eller andet her. Jeg ved dælme ikke hvad det er, men det skal i hvert fald med hjem. Så i hvert fald det her, det var sidste afsnit. Nu håber jeg ikke, at det her afsnit det bliver for langt. Ellers så deler jeg det op i to. Det vil sige, det I ser nu her, og... ja, jeg ved ikke. Det kan det godt være, at I får to afsnit på en aften. Det må vi se. Ja, da. I hvert fald... tak fordi I så med alle sammen. Det sætter jeg sindssygt meget pris på. Det er super hammer fedt, det, jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal sige det. Og tak for alle jer, der subscriber til mig hele tiden. Hele tiden, det er i hvert fald. Til dem af jer, der subscriber til mig, det sætter jeg sindssygt meget pris på. Jeg er ked af, hvis I kan høre vinden lige nu. Jeg kan desværre ikke lige skærme for den, fordi jeg er undervejs ned ad marken. Så... i hvert fald, tak fordi I så med. Vi ses i næste afsnit. Og til alle jer nye, husk selvfølgelig at kommentere. Og læg en like. Det kunne være super fedt i hvert fald. Og selvfølgelig en sub...
og så få lidt subscribe. Det kunne altså også være super fedt i hvert fald. Nu kan det se ud til, at I får et bonus her. Lad os se. Jeg er lidt usikker på, om det her det er. Om det er egentlig bare jern, det her. Okay, det er i hvert fald op, så lad os lige tage den her. Så til alle jer nye, der ser med på min kanal, I må meget gerne smide et subscribe til mig. Det kunne være super fedt. Eventuelt en kommentar. Har I nogle spørgsmål til det, jeg render rundt og laver, jamen så stil endelig. Ikke holde jer tilbage der. Det kan slet ikke betale sig eller lønne sig på den sags skyld. Okay, vi har den her. Har vi fundet den sidste? Eller ikke den sidste. Har vi fundet det? Ja, det har vi. Vi har fundet en knap dog. Vi har dalen dolmen og fundet en knap. Jeg tror nok, det er en knap. Ja, kan I se? Det er en knap. En lille fin knap. Puha. Jeg håber i hvert fald, at I har nydt afsnittet. Jeg synes faktisk, det er mega sjovt, det her med at rende rundt i blinde. Og så ligesom kun høre efter lyden. Det giver ligesom lidt ekstra. Så, jeg vil jumpe. Vi ses. Okay. Vi er allerede tilbage igen. Fedt nok. Det her, det bliver et sindssygt langt afsnit. Det beklager jeg altså mange gange. Men, jeg fandt lige en mønt. Den er rimelig medtaget. Det synes jeg ærligt talt. Alle mønterne, jeg finder her på dem. Den her mark, den er lige mere eller mindre. Mega hammerne medtaget. Men, ikke desto mindre. Det er en mønt. Så vi skal hjem og have gjort den ren. Se om vi kan finde et eller andet på den. Det kunne altså være fedt med en rigtig gammel. Vi har fundet, altså indtil videre, så har vi jo fundet den der 1600-talsmønt fra dronning Christine. Det var en svensk dronning, tror jeg det var. Så vi finder i hvert fald en smule. Så det er altså super fedt. Og jeg er sindssygt glad for den her mønt her. Det er. Men nu vil jeg i hvert fald lige så stille og roligt trappe hjemad. Og så må vi håbe på, at ja, jeg ikke fanger mere. Kan man sige det? Nej, det kan man vel egentlig ikke. Det er jo ikke det. Jeg vil jo hellere end gerne fange masser af mønter. Jeg elsker mønterne. Ikke fordi de er mange penge værd eller nu som helst. Ikke derfor på nogen punkter. Det er, jeg er simpelthen fascineret af mønterne. Jeg synes simpelthen, jeg kan ikke forklare, hvordan det er, jeg synes med mønterne. Så, huha. Nu er jeg i hvert fald hjem, og så vil jeg dalen dolme have noget at spise. Jeg er crazy sulten. Jeg er totalt brødflov. Der var den. Brødflov. Åh. Mit dansk er det gode så godt. Jeg ved ikke helt, hvad der gav med mig nogle gange. Okay, nu fik vi en mål mere. Okay, lad os grave. Det andet, jeg er nødt til at lægge det her op i det i to dele. Så nu må vi se. Hvor langt det bliver. Okay, jeg tror nok, jeg har gravet op i hvert fald. Lad os håbe det. Jeg har tid af kvaliteten. Den desværre ikke er så god på det her kamera her, men ja, det er enten eller. Men I må meget gerne lige lade mig vide, hvordan du ledes i. Hvordan du ledes i sidst. På den måde, jeg har sat kameraet på. Er det godt nok, eller er det skidt? Vil I hellere se det på den anden måde? Det må I lige smide i kommentaren en tur, så jeg ligesom ved, hvad jeg har ret mig efter. Okay, hvorfor er det, jeg ikke kan finde den? Okay. Pinpointer. Jeg ved ikke helt, hvad det gav med dig nogle gange. Du går fuldstændig crazy, kan du ikke prøve det? Okay, den er her i hvert fald. Ja, det var det her. Okay, så det var en gang i jordstykken. Okay, jeg ved ikke helt, hvad det her er. Det ser lidt mærkeligt ud. Di. Grave hul. Grave. Dæk dit hul. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg prøver på at sige lige nu. Men i hvert fald. Det har været en meget sjov oplevelse. Det må man altså sige. Det er altså ret grimt, at man bare kan
Man kan høre forskel på lyden, men det er altså lidt... Jeg havde ikke regnet med, at det ville være sådan nemt faktisk. Det må jeg ærlig indrømme, det havde jeg ikke. Men i hvert fald, og den her gang mener jeg det. Vi ses i næste afsnit. Det kan godt være, at jeg bruger det her klip her to gange. Så er I altså klar over det. Så, men i hvert fald, vi ses. Tak fordi I så med.